Hvad så sammen, det er Nick Nokes her, og i dag der sidder vi hen for mange lejefag, hvis I ikke allerede kunne se på titlen. Men i dag der skal vi simpelthen til at sælge en masse lapis igen, fordi det kunne I godt lide sidste gang. Og jeg har simpelthen fået en masse lapis igen. Vi har fået rigtig meget lapis. Alle de kister her, de er fulde, så der skulle gerne være et par milliarder, hvis ikke mange milliarder. Men inden da, så skal vi selvfølgelig til spawn. Og så vil jeg sige, hvis I gerne vil se mere Minelife videoer, så husk at helt klart gå ned og smide et like. Det vil i hvert fald betyde virkelig meget for mig. Hvis vi rammer 200 likes, vil jeg i hvert fald blive glad, fordi det er sådan det goal, jeg godt kan lide for mit video. For jeg synes 200 likes, det er vildt at få. Men vi spiller hen på dag, vi spiller sådan ikke sent og heller ikke det, klokken den er, hvis jeg skal lige sige engang. Klokken den er sådan 20 minutter i 7. Så det er ikke engang, det er ikke engang galt, men sådan er det. Det er sådan tiden, så nu skal jeg lige snakke ordentligt. Altså, tiden den er ikke så mange, så der er en del inde på serveren, så den kan godt lagge lidt, men det håber vi går. Jeg kunne ikke engang tage mine kits. Ej, og vi kan heller ikke gøre mere med julemanden nu. Og jeg har faktisk også en rigtig god nyhed til jer derude. Min, hvad det hedder? Mit keyboard, I ved jo godt, det er det her larmende noget, som I kan høre lige nu. Jeg får bestiller simpelthen lidt nyt her i morgen eller noget. Jeg skal lige, det er lige min far, der skal sende mig penge til det, for det er sådan en slags julegave-agtig noget. Så køber jeg simpelthen et nyt tastatur. Og det bliver et Corsair Strafe, tror jeg. Det larmer ikke så meget, så det er godt mekanisk og sådan noget. Så det skal jeg selvfølgelig have. Og så tænker jeg, at vi går tilbage til mit plot og skal i gang med at sælge en masse ting. Men inden da, der skal vi faktisk lige over, og der skal vi have fundet... Hvor var den henne? Det er... Hvem har stjålet den? I can't find it. Hvor er pickaxen? Det er den. Vi skal simpelthen lave en giveaway på den her Halloween Pickaxe 2016. Så hvis du vil vinde den her Halloween Pickaxe 2016, fordi jeg har en stor julen, som er bedre, så skal du gå ned og skrive, jeg deltager pludselig i Minecraft-navn, så vil jeg finde vinderen i min næste Minelife-video. Den har Lucky 3 og Exploding 3, hvilket er en rigtig god pickaxe, og for 2030 og Efficiency 30, så det er en rigtig god pickaxe. Hvis du vil vinde den, så gå ned og skrive, jeg deltager, og så dit Minecraft-navn. Hvis du ikke skriver dit Minecraft-navn, så kan du ikke vinde. Så sådan er det. Men jeg har simpelthen, Oscar har simpelthen bygget sådan en julerystekugle her, og så er der simpelthen en mine her. Fordi at det ligesom er jul, så er der ligesom en lille mine her også, sådan lidt. Så det er også rimelig smart, så kan man, eller hvad siger man, så er der sådan en lille mine her, og det passer meget godt ind og sådan. Jeg synes, det ser rimelig godt ud. Prøv at se, så går man bare lige her, og så er der bare en mine om bagved, det kan jeg godt lide. Så er vores mine derinde, og ellers er der faktisk ikke sket noget nyt. Jeg har ikke spillet så meget herinde på det seneste, fordi der kommer snart noget nyt. Jeg kommer til at spille en ny serie på min kanal, som jeg tror, I vil komme til at kunne lide. Men det snakker vi ikke mere om, det får I se til den tid. Og lad os lige se her en gang. Og der er bare hvor alle vores pickaxe og sådan noget, det skal vi ikke bruge til noget. Men lad os lige slå vores booster til en gang. Booster. Og så selvboost. Okay, du har din boost, din selvbooster er nu aktiveret, og den udløber om 12 timer. Okay, så det vi skal nu, det er sådan set bare, at vi skal... Det eneste, vi skal på os, det er mad. Så tænker jeg egentlig, at vi sælger dem her først, fordi at det er jo skorstræk sælge jo. Altså, vi gider ikke til at... Eller jo, det, vi skal sådan set bare gøre sådan her. For vi skal sælge det hele med at sælge booster, og det kommer til at tage lidt tid. Ja, det gør så. Så vi skal bare i gang med lige at sælge det her først, i hvert fald. De her kister først, og så går vi videre til alle dem her, jeg har herover. Der er også en, der er rigtig meget. Der er alligevel for et par milliarder her. Vi kan se, jeg får over sådan 2 milliarder, eller lidt over, jeg tror jeg får sådan 3, næsten 4 milliarder per dobbeltkiste, så der er alligevel en del lapis til os, men jeg tænker simpelthen, at vi klipper, når vi er færdige, og så finder vi ud af, hvor meget vi har tjent. Nu kan jeg så ikke huske det i starten, men det må være sådan cirka et eller andet. Men vi ses lige om lidt, når jeg har solgt alt det her eller lapis, så vi ses igen lige om lidt. Og så er vi tilbage igen, og vi har simpelthen fået solgt alt, alle de kister, der er her. Og alle de kister, der er her, det fik vi simpelthen, ja, i hvert fald, jeg tror, vi var på 130, da vi startede Mia. Så vi har fået en del mere ud af det. Jeg ved ikke hvor meget det er. Så jeg kigger lige på recordingen, og så står der nok i tilte, hvor meget jeg har tjent. Men det er, jeg har i hvert fald tjent rigtig, rigtig mange mere. Men husk, at I kan komme ind og bruge min lappyshop, hvis I har lyst til det. Så både støtter I mig, og så får I også lidt penge igen. Og så har jeg også noget andet her. Hvis I vil donere nogle milliarder, eller vi dør 100 millioner, så kan I gøre det. Men vi fik rigtig meget, så nu venter jeg på, at jeg kan fylde dem her op igen. Dog var de her ikke fyldt herom bagved. Det var kun den forreste række, der var fyldt herom. Sådan lige den række der. Men altså, det går nok, tænker jeg. Ja, det går nok. Hvad er det her? Hvad er det? Sådan en lille rum. Nå, okay. Men må
at få at til din plotmine er god til at bygge svar. Nej, desværre. Skal det være, han stopper med at spamme, så spammer jeg bare igen, hvis han skal gøre det der. Altså, han skal ikke spamme mig på den måde, der så spammer vi der igen. Det er der overhovedet ikke før. Synes I det før? Nej, det synes jeg i hvert fald ikke. Nogen, der kommer ud i PvP. Nogens plot, jeg skal tjekke ud. Så går vi lige hen og tjekker nogle plot ud, fordi jeg kan faktisk godt lide at se nogle af jeres plots derude. Nu er der nok nogen, der skriver mig, håber jeg lige. Der var en der, PH Mads. Mads, tror jeg ned. Var det, kan ikke passe? Mads B00, ja, det er ham her. Mads, der står han, der er han plot der. Så står der gul blomst minimum af timer. Det er så casino, det der. Og så har han sådan en lille VIP-hus medlemmer. Det er så et VIP-hus, hvor VIP'erne kan komme ind. Og så, det ser da egentlig meget nice ud. Det ser da rigtig nice ud. Ja, jeg rækker sådan der. Selvom det her VX Funda, han er herovre, for han mangler vist 200 mere til at ranke op. Og min FPS kører virkelig dårligt her på X Fundas plot. Jo, min FPS kører virkelig dårligt lige der. Ej, Funda, dit blok kan vi ikke lide. Der går vi aldrig over igen. Det gider vi ikke. Så tjekker vi Aarhusborg ud. Åh, han har sådan en shop. Det kan jeg godt lide, det her. Sådan nogle små både kiste til DP. Nå, det må jeg ikke åbne. Så er der så iron, og der er guld, og der er diamond pickaxe, og diamond pickaxe. Og så står der så her, hvad han sælger. Åh, det her, det kan jeg godt lide. Det synes jeg ser fedt ud. Og så har han sin plop min her. Det er fedt nok. Hvad er det her? Casino-regler. Og så kan man så komme her og læse. Åh, jeg tror du. Kan man så komme her og læse casino-regler. Den værste ting er, der har vi så Aarhus Boy. Det kan jeg måske tjekke lidt ud, hvis I tjekker hans shop ud og synes, det er nice. Så noget. Der er en, der siger, oj, der tak fisken. Og så står der TP. Fassel, han har en gave til mig. TP, var det ikke det? Nej, det er PH. Paysaddle. Hvad var det, han hed? Faser. Så står han ikke om, at jeg skal ud skilt, tror jeg. Men jeg kan ikke åbne den, fordi jeg har ikke adtændt plot. Der er også mange af jer derude, der tror, at jeg er OP og sådan noget her på serveren. Bare fordi jeg kender MC Kitbroen. Og sådan snakker med ham, så betyder det ikke, at jeg er OP på en server, for det har jeg ikke. Jeg har ikke OP, og jeg er ikke... Det eneste, jeg er på serveren, det er YouTuber. Det er det eneste. Og så snakker jeg med dem, eller med MC Kitbroen. Det er det eneste. Der er ikke noget med, at jeg har OP eller snyder eller noget, fordi det kan jeg ikke engang. Selvom, hvis jeg kunne... Jeg kan ikke åbne min gave! Åh, må se. Lux pickaxe'en. Åh, nogle diamonds og sådan noget. Det er sgu da... Det der er i orden. Det er i orden, det der. Tak op. Det er i orden. Så tænker jeg lige, vi lægger dem i min... I min kiste heroppe med min pickaxe som min shears, tænker jeg. Så lige hoppe herinde i gang. Whoopty. Og nu kan jeg kun høre noget i høj 2 sekunder. Jeg kan ikke høre noget. Nå, jeg ved ikke, jeg kan ikke høre noget af min lyd nu. Jeg håber lige, I kan høre det, for at være helt ærlig. Men det må så være et tegn på, at vi skal sige mange tak, fordi præcis du gad at se med på den her video. Det betyder rigtig meget for mig. Så hvis du gerne vil se mere om mig, så husk at begynde at smide et like og skrive en kommentar omkring, du gerne vil se mere om mig, like, fordi så vil jeg optage endnu mere af det. Fordi jeg ved allerede nu, at der er rigtig mange af jer derude, der godt kan lide det. Men rigtig mange tak, fordi du gad at se med. Vi ses i min næste video.